Hej kære alle sammen. Det her det er en lille video til jer, som træder ind af dørene til turbinehallen her om et øjeblik. Nogle de kommer klokken imellem 16.30 og 18, så er der andre, der kommer klokken 21, og der er et par stykker, som kommer lidt over 12. Jeg vil bare lige sende jer en meget, meget kærlig hilsen. Jeg glæder mig ufattelig meget til at se jer. Det er jo anden gang, vi holder nytårsaften her i Aarhus, og sidste år var jeg ikke med selv, der var jeg i København. Så det er første år for mig herovre. Jeg glæder mig helt ufattelig meget. Jeg glæder mig til at se jer, og jeg glæder mig til at møde jer face to face. Jeg har jo mailet og kommunikeret lidt frem og tilbage med nogen af jer. Og jeg ved, at der er nogen af jer, som er garvede karmagæster, og så er der nogen af jer, som er helt nye og som ikke aner, hvad det går ud på. Og til jer, som ikke aner, hvad det går ud på, og måske tænker, hvad er det, jeg har tilmeldt mig? Så vil jeg bare sige, slap af og tag det roligt. Vi skal bare have en hyggelig aften. Karmaklubben er jo noget, jeg har skabt for 10 år siden i København, og for 8 år siden startede vi i Aarhus. Og jeg lavede Karmaklubben, fordi jeg savnede en fest, hvor man bare kunne hygge sig og have det sjovt. Og det, som er vigtigt i Karmaklubben, det er, at det er danseglæden, som er omdrejningspunktet. Karmaklubben bliver ofte forvekslet for at være en singlefest. Det er det ikke. Der er masser af andre skønne mennesker, som laver singlefester, og more power to them. Jeg laver fester, hvor danseglæden er i centrum. Og man kan glædes ved at danse, uanset om man er 70 år, eller om man er 30 år, eller 20 år. Man kan glædes ved at danse, uanset om man er i et parforhold, eller man er på vej fra det ene parforhold til det andet, eller man har været i et parforhold i flere år. Det handler om, det er at have en dejlig, dejlig aften, hvor man får ladet sine batterier op, hvor man får danset, og man får hygget sig, og hvor man har den her oplevelse af, nej, hvor er det dejligt at være menneske. Livet det kan gå op og ned, og det går op og ned for os alle sammen. Både for mig og for jer. Og det er simpelthen så vigtigt, at man sørger for at deltage i nogle aktiviteter, hvor livsglæden er i centrum, og det er den hos os. Så jeg glæder mig til at se jer i aften rigtig, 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 rigtig meget. Ha' nu et par gode timer, indtil vi ses, og så er det jo lige om lidt. Ha' det godt.